hvad laver du? Jeg filmer nu. Far, mm. Jeg har også mit eget værelse. Har du det? Må jeg se det? Det er lige over. Mit værelse er derovre. Prøv lige at komme med. Her. Se, der er også noget deroppe, og der er alle de dinosaurer, som er der. Hvad laver du her ved det her bord? Der er lejer, ja. Mm. Hvad er det, der står herovre? Hvad er det for nogle bøger? Det er nogle bøger. Hvad laver du herovre her? Sover du nogensinde dernede? Nej. Det er der ikke fået nu? Ja, nej, jeg bare deroppe. Nå, okay. Hvad er det for noget, du har herovre? Det er nogle sten. Og det her? Det er nogle dyr. Okay, så er det ikke det. Hej. Det er en